eller begynder du snart at snakke? Det er altså ikke så sort og hvidt, som medierne gør det til. Det begyndte. Jeg sad og så på det, vi skyldte væk, og så blev jeg klar over, hvad jeg blev nødt til at gøre. Det er ikke godt, mand. Jeg prøver bare at gøre folk glade. Glad? Du har godt nok for skruet opfattelse af, hvad glad er. Det gik jo meget godt det første år. Tror du bare, du kunne gemme dig i sandet som en anden parasit? Ja. Jeg prøvede jo at slippe fra mine investorer. You people just don't know when to stop. You make me sick. Nej, far. Du er ikke forladet os. Stein. We'll still have Paris. Farvel, far. Farvel, Leon. Jeg kommer til at savne dig så meget, far. Hvad, Michael? Goddag, Sten. Du har ringet. Ja, jeg har brug for noget hjælp. Jeg bliver nødt til at... Jeg har virkelig brug for hjælp. Så jeg vil... Ja, jeg bliver nødt til at Skal du bruge nøglerne? Ja, til afvig. Tavle. Ja, det brænder virkelig. Okay. Tak for det, Michael. Så meldte jeg mig selv. Jeg blev fløjet til Danmark. Og nu sidder jeg her. Alene. Og forladt. Hvad er Mikkel?